på YouTube. Så er det fedt. Bil! Næste! Den er ikke engang krøllet endnu. Det er sådan, man træner. Tusind tak. Den der nederste, der står dernede, den skal jo ramme. Lukas, filmer du lige mig? Og der er, den kommer i basketballkurven. I forstår bare virkelig ikke spillet, hva'? Ja, vi tror, vi prøver at ramme den der med. Jeg synes godt. Nej, det kan jeg også. Ja, du tryder jo. Jeg kan bruge dem på pand. Ui! Ja, ja. Altså, I skulle først ramme den her, når den kom igennem heroppe, jo. Den ramte sgu da ikke engang. Der er skyld. Jeg kan bare lave armbånd. Så dem... Det kan jeg faktisk også. Den er på nok, jeg tager den. Og den bliver der. Mm. Det er jeg sidder for at jeg tror det. Hvor?